Kære dagbog, vi er nået til Stalingrad. Det var en hård kamp at nå hertil. Det er iskoldt, og sneen når os over støvlekanterne, men vi fortsætter. Jeg modtog et brev fra min hustru i forgårs, hvori der stod, at hun ventede sig. Hvor ville jeg dog ønske, at jeg kunne tage hjem til min kommende familie. Min ene bror faldt for omkring en uge siden. Jeg fik knap tid til at begrave ham i sne, før vi skulle videre. Jeg er stadig i dyb sorg, men jeg bliver nødt til at kæmpe for mit liv. Vi er en del soldater tilbage. Det virker som om, vi har rigtig mange mænd, men de brave mænd falder i stimevis. Det er et stort blodbad herude. Her i gaderne kan man aldrig gå sikker. Går man rundt om et hjørne, står der en flok røde russere. Mændene falder, og der Führer har forbudt os at trække os tilbage, selvom vi har tabt dette slag. Vi tæller timer, til vi enten bliver taget eller dræbt. Kære dagbog, tiden er nået. Næsten 100.000 af vores mænd er blevet taget til fange, deriblandt mig. Min anden bror nåede dog at finde friheden, før den røde hær fik ramt på os. Må han hvile i fred. Lejren er forfærdelig. Vi lever på næsten ingenting. Allerede de første 2 uger døde halvdelen af min baraks mænd. Vi får ikke nogen behandling mod sorg og sygdom, og vinteren er forfærdelig heroppe i de sibiriske bjerge. Det kan blive op til minus 40 grader om natten. Mit hoved dunker forfærdeligt, efter jeg blev slået i hovedet med et gevær. Men vi får ingen hjælp, og jeg har som så mange andre stadig størknet blod over det hele. Kære dagbog, næsten et helt år er gået, siden vi måtte kapitulere. Vi er knap 20.000 tilbage. De er i fuld sving med at bygge byen op igen. Heldigvis har jeg taget en mureruddannelse. Sådan kan jeg holde min barak i live. For når de spiser, samler jeg kartoffelskrællerne, der ligger rundt omkring. Det er ikke meget, men det er alt, hvad vi har. Udover en smule brød en sjælden gang imellem. Jeg vil give alt for et glas mælk. Min hustru burde have født med, men jeg har ingen kontakt med omverdenen. Selvom jeg har tikket og grædt, kan jeg ikke få lov til at sende et eneste brev hjem. De er sikkert meget bekymrede. Jeg ved at miste både hørelsen og forstanden. Min bedste kammerat har kun et ben. Det blev sprængt af kort inden den russiske sejr. Jeg tror ikke, han holder særlig meget længere. Mange af mændene er døde af store skader, der ikke er blevet behandlet i tide. Men mindst lige så mange er døde af underernæring. Nu er det vel også snart min tur. Kære dagbog, krigen er tabt for længst, men vi bliver stadig holdt her. Vores hemmelige medicinmand døde for en måned siden. Vi er ikke særlig mange tilbage. Højst 5.000. Uden ham tror jeg ikke, at nogen af os kommer tilbage. Jeg er en anden mand. Jeg har accepteret, at jeg er død nær, og der er intet at gøre. Min bedste kammerat er også død, men det er længe siden efterhånden. Jeg har nu lært, at det er dumt at være virkelig tætte med de andre mænd her. For så snart jeg er blevet gode venner med dem, er de væk. Må jeg nogensinde få mit barn at se? Kære dagbog, det er 1947. 5 år i fangenskab, og endelig er jeg fri. Jeg troede virkelig aldrig, at dette ville ske. Men jeg har få timer fra endelig at se min familie. Jeg har fået en sund og rask søn. Jeg glæder mig til at se ham. Jeg kan knap gå, men jeg vil løbe min familie i møde. Kære dagbog, jeg er hjemme nu. Hjemme. Jeg troede aldrig, jeg ville komme hjem. Men jeg er ikke stærk nok til at arbejde og skal bo på hospitalet det næste stykke tid. Jeg har dog mulighed for at se min familie. Mødet med dem var meget følelsesladet. Min søn troede, jeg var en bjørn, men jeg bebrejder ham ikke. I 5 år har jeg ikke haft mulighed for at barbere mig, og jeg bar en stor pelsjakke, for jeg var flov over min magre krop. Min hustru forstod ikke, hvorfor jeg græd, da jeg så mælken til katten. Men i 5 år har jeg vil gøre alt for et enkelt glas, og her er der mælk til katten dagligt. Det var hårdt at være hjemme. Ud af de 100 mænd fra landsbyen, er der kun 20, der er kommet tilbage. 80 er døde eller meldt savnet.
mine 3 brødre deriblandt. Jeg erfarede, da jeg kom hjem, at min sidste og yngste bror var faldet i Frankrig.